Hej og rigtig hjertelig velkommen her til den anden af ugens fire udsendelser fra 24 timer med Raven og Troy på Kanal 6000. Og velkommen til skolestart og studiestart for rigtig mange børn og unge. Det er sjældent, at vi er rundt på location, hvor den samme ting går igen. Og den her gang, der har det altså været boremaskinen, der er gået igen rigtig mange steder. Der bliver simpelthen boret og savet og hamret og gjort ved rundt omkring. Vi er i en rigtig opstartsperiode, og det er jo selvfølgelig fordi, at skolen begynder igen, og studierne begynder igen. Her i næste uge, der skal vi høre mere om Campus Kolding. Og det store campusområde, der ligger her i Midtbyen. Og så kommer der jo altså om ikke så længe her den 1. september en meget stor byfest. Det er Kolding Kulturnat. Navnet stammer fra de første kulturnatter, hvor at festen blev holdt om natten. Det var simpelthen noget, man afholdte om natten. Det var nogle små fælleslokaler og en enkelt scene, der var oppe og sådan noget. Det var meget lille byfest til at starte med. Nu er Kolding Kulturnat vokset til at blive Koldings største byfest. Og det er et sted, hvor at rigtig mange mødes. 1. september er også dagen, hvor at campusområdet starter op igen, sådan for alvor. Oppe på Munkevinge Skole her i Kolding, der starter skolebørnene jo her den 14. august. Det er først 1. september, at campusområdet sådan rigtig går i gang. Men campusområdet er ikke det eneste sted, hvor at der kommer rigtig mange udenlandske studerende til udefra. Skolebørnene på Munkevinge Skole kommer fra 42 lande i alt, og det vil altså sige, at der er rigtig mange nationer repræsenteret. For dem betyder Kolding Kulturnat også noget, fordi det er sådan en fest, hvor man lige kan komme rundt i byen og få en eller anden sådan overordnet fornemmelse af, hvem bor ellers her? Hvad er det for et sted, jeg er kommet til sammen med min familie, kan de nye børn tænke. Der kommer børn fra andre lande til Kolding sådan jævnligt. Og i forbindelse med campusområdet, så starter der jo nogle nye hold op. Der kommer udenlandske studerende til. Og så bliver det mere blandet op, så bliver vi beriget, så kommer der nogle nye vaner ind i vores kultur. Det er det danske flag, man hejser på Munkevinget, fordi vi er i Danmark. Og det er også en skole, der kører efter nogle danske værdier og nogle danske principper. Men det er med en åbenhed over for de nye nationaliteter, der kommer til. Og det betyder, at når de udenlandske børn kommer hertil, så er det nemmere at komme videre i campusområdet på de internationale uddannelser der. Der er en meget blandet skare børn, der kommer fra alle mulige forskellige baggrunde. Vi er faktisk 42 forskellige lande samlet her på skolen. Så det er mange forskellige baggrunde, man har, og mange forskellige erfaringer med det at gå i skole. Nogle kommer fra et land, hvor skolerne er lærerhytter uden vinduer og døre, og andre de kommer fra high-tech-skoler og har haft online-undervisning i mange år, og jeg ved ikke hvad. Så der er meget forskel på, hvad man kommer fra. Og det skal vi jo sådan ligesom have passet ind i den danske skolemodel, for det er jo en dansk folkeskole det her, selvom man kommer med en anden baggrund. Så vi gør meget ud af, at vi er en dansk folkeskole og kører videre med alle de danske værdier. Vi har også morgensang, og vi går i kirke til jul og alting. Altså der er ikke noget der sådan er anderledes. Ja, og børnene oplever også, at deres klassekammerater fra, at hvis man har en klassekammerat fra Rusland, og man har en klassekammerat fra Ukraine, så kan de godt spille fodbold sammen i frikvarteret, selvom at de voksne derude, de skændes som alt muligt andet. Præcis, og vi har også nogen fra Israel og nogen fra Palæstina, og de kan også godt lege sammen. Det er lige præcis den læring, at børnene får med her, at selvom hvad du kommer med af baggrund, det er sådan set ikke det, der er afgørende for, hvad du får ud af livet. Og at det jo ikke de børns skyld, at deres lande er i krig med hinanden, så heller ikke forældrenes. Så det er det her med, at vi alle sammen mennesker, vi skal alle sammen have lov at være her, og vi skal bruge den forskellighed til noget godt. Og derfor er vi jo også meget på med det her sproglige undervisning her på stedet, så vores elever kan faktisk rigtig mange sprog, mange af dem, og de kan for eksempel engelsk rigtig godt. Så det er også en del af det, vi er gode til at køre meget på her, det er den sproglige undervisning. Munkevinget Skole løfter en kæmpe opgave lokalt, fordi der selvfølgelig kommer rigtig mange forskellige børn på én gang. Og hvis en skole er tilstrækkeligt stor, så kan det være vigtigt, at man tænker, kan de voksne møde hinanden? Har de voksne kontakt med hinanden? Det kan nemlig sagtens lade sig gøre, at man som voksen, altså man som pædagog og lærer på en skole, ikke når at
og møde de andre så tit, fordi de arbejder i nogle andre afdelinger, og hvis skolen er tilstrækkelig stor, så når man ikke sådan rigtigt at se hinanden. Så er det meget smart, at man lige har et fælles sted, man kan mødes, sige godmorgen og prøve at få en fornemmelse af, hvad bliver det for en dag i dag? Fordi der er ikke to dage, der er ens i folkeskolen, og der er rigtig mange opgaver. Rigtig hjertelig velkommen her til ugens anden udsendelse fra 24 timer med Raven og Troy på Kanal 6000. Og Kolding Kulturnat, nu har vi fået lov til at offentliggøre plakaten. Den er tegnet af Bo Virvar, og du kan måske huske Bo Virvar og Lærke. Så Bo Virvar Pedersen, nu hedder han rigtig Virvar, så vi skal ikke stave det i gåseøjne mere. Der mødte vi jo nede ved Pitstop. Så i baggrunden bag huset Fundament, der var der det her sceneelement fra Pitstop, som Bo og Lærke var ved at male. Og det er også Bo, der har lavet plakaten her i år til Kolding Kulturnat 2023, og den har haft nogle forskellige titler sådan hen over årene, møder i natten og sådan noget. Altså det har noget at gøre med, at vi lige ses op til, at det nye år starter. Mange steder er den også et punktum for sommeren, 1. september. Jamen det betyder, at så kan vi sådan lægge sommeren bag os. Før i tiden lå Kolding Kulturnat sådan lidt tættere op mod sommerferien. Nu ligger den 1. september, og det vil sige, at for rigtig mange studerende, der bliver den altså også et startskud til en ny tid og et nyt år. Man kan simpelthen på en hurtig og meget effektiv måde lige få et overblik over, hvem er det, jeg bor i den her by sammen med. Rigtig hjertelig velkommen til. Vi fortsætter med vores sommercaféer her på Folkets Fabrikker, her på Kanal 6000, hvor vi forbereder juleshow og forskellige special effects til fjernsyn. Inden vi går videre, så skal vi lige møde skuespillerne, og de kommer her. Når man starter i 0. klasse på Munkevinget skole, så er der jo meget at tage ind sådan lige på en gang. Og så må man tage det sådan lidt et trin ad gangen. Det er nogle rum, man skal være i mange år af sit liv, de her klasselokaler. Og det tænker vi måske ikke så meget over, når vi lige starter, fordi det er simpelthen så stort og overvældende det hele. Det kan være svært nok for et barn bare at overskue et år, og det kan sørge mig også være en udfordring for de voksne. Fordi ingen kender dagen. Og i løbet af sådan et skoleår, der kan der jo nå at ske mange ting. Men der er en pædagogisk handleplan. Der er nogle planer, de voksne har lavet. Og det er også noget, man laver op og ned af en samtid, så der kan være nogle ændringer på en folkeskole. For eksempel et robotværksted, der lige dukker op, og man kan lave noget med teknologi og altså gå kreativt til alt det her med computerne. Der bliver også brugt mange computere generelt, men sammen med Stine, der støder vi også på nogle hæfter, man bruger i matematik, hvor man stadigvæk skal have blyanten fremme. Og Stine fortæller, at de skriver altså stadigvæk i hånden, så det lærer man endnu på sådan en skole. Vi skal videre på Munkevingens skole. Her kommer Stine. Vi er ved at flytte mange af bøgerne og mange af tingene rundt på hele skolen lige nu, fordi klasserne skal jo ikke altid være der, hvor de lige var sidste år. Det var det her med den nye begyndelse. Så vi har flyttet en masse rundt her i sommerferien, og så ligger bøgerne klar. Apropos bøger og hæfter, der ligger en masse klar her til klasserne, som de kan gå over og hente. Det her det er matematik, bøger eller hæfter. Nogle opgavebøger til det system, vi har. Og der kommer de over og skal hente sådan en helt ny en, de kan skrive i her.
med opgaver. I den her uge, der besøger vi også Kolding Bibliotek, og der har vi mødt Jesper, der hjælper børn, der også kommer på biblioteket og har samarbejdet. Hvad, har I et samarbejde med Kolding Bibliotek også? Det har vi i hvert fald. Ligesom med Kulturskolen har vi et tæt samarbejde med Kolding Bibliotekerne, hvor vi har været med et kæmpe stor læselyst projekt nu her i de sidste par år, der hedder Læselyst og Læserum. Så det her med, hvad der giver børn lyst til at læse, det har vores elever været rigtig meget med i. De har lavet podcast om det, som I kan gå ind og høre via bibliotekets hjemmeside. Og det her med, at vores familier her på stedet, de har måske ikke den store læsetradition fra hjemlandet. Der er nogle af vores forældre, der faktisk ikke helt selv er helt så gode til at læse også. Så det med at læse højt for deres børn og læse med deres børn eller lytte til, at deres børn læser, det skal de trænes i. Og derfor har vi indført noget, der hedder Læsefestival, hvor vores forældre også sammen med børnene, og det er faktisk lidt børnene, der lærer dem, hvordan den her situation på et bibliotek herude ved os, på det pædagogiske læringscenter, hedder skolebiblioteket ude ved os, eller nede ved det store bibliotek. Så vi sørger for, at barnet får lånerkort og alt det her, og så sørger vi for at træne lidt med forældrene. Og der er også nogen fra Kolding Bibliotek med herude, når den læsefestival er der. Og så sørger vi for at få trænet med forældrene, hvordan kan den sådan læsesituation være? Hvad er godt at træne hver dag? Godt at komme på biblioteket, godt at få deres barn til at opdage hele den her læseverden. Og det tror jeg måske, man skal gøre lidt mere i, sådan rundt alle steder, fordi jeg tror ikke kun, det er vores familier, der er kommet lidt bag af dansen med det der med at læse. Det tror jeg sådan set er ret generelt. Så vi har egentlig et indsatspunkt her i næste skoleår, der handler om fokus på læsning i alle mulige henseender. Og der har vi et stort samarbejde med Kolding Bibliotekerne i den forbindelse. Og det her, det er det, der svarer til det skolebibliotek, det er for nu? Ja, det hedder jo nu til dags et pædagogisk læringscenter. Ja, et pædagogisk læringscenter. Det gør det nemlig. Fordi det er ikke kun læsning og bøger, der er herover. Der kommer til herinde, det er stadigvæk lidt tomt, men der kommer vi til at have en masse med robotter og computer og alle sådan nogle ting, som eleverne skal lære at programmere, og vi kalder det teknologiforståelse. Så i stedet for, som vi andre kan huske, sådan at biblioteket er sådan et helt stille sted, hvor man ikke må sige noget, man skal læse, så kommer det til at være sådan et lidt mere et arbejdssted, hvor de laver måske podcast. Måske, vi har også vores eget podcaststudie, vi skal have sat op. Det er ikke lige lavet endnu, men det kommer til at være der, og sådan nogle andre ting. Så det er mere sådan et arbejdsrum, hvor der kommer til at foregå alle mulige aktiviteter. Så derfor et læringscenter, de lærer på mange måder, også herover. Og man kan også sætte sig her og lave lektier måske, eller? Ja. Men går man overhovedet hjem og laver, hvordan fungerer det nu? Man har ikke så mange deciderede lektier for mere, fordi med folkeskolereformen der tilbage i 13-14, der blev der knap så mange lektier ud af det. Der var så man skulle lave lektier hen i skolen. Efterhånden så er den tid, man skulle lave lektier hen i skolen, den har vi så forkortet skoledagen ned med, for så at få to voksne på i stedet for. Det er noget, man har gjort siden reformen, fordi man fandt ud af, at det måske ikke var helt så smart alligevel med de der helt vildt lange skoledage. Så stort set alle skoler, i hvert fald i Kolding, vi har kortet skoledagene ned igen, for så at få to voksne på. Og så gik det jo lidt ud over den lektiehjælp, der så skulle være på skolen. Men det klarer vi ved, at der faktisk ikke er så mange lektier, de skal nå at lave. De skal stadigvæk træne, man skal læse hver dag. Der er nogle træningsopgaver i matematik og andre ting, men det er mere, man får ikke noget for, som er helt nyt. Man får noget for, man skal træne, kan man sige. Ja, og vi skal også lige huske at sige til serien, at skolerne har der er nogle nationale retningslinjer og sådan noget, men skolen har ret meget frihed selv, ikke? Det har vi, og så er det jo også, politikerne har siden reformen kom indset lidt, at noget af det var godt, og noget var måske knap så godt. Så vi forsøger jo at få hverdagen til at fungere så godt som muligt for børnene, så de ikke bliver alt for trætte, eller ikke bliver alt for, at de lærer mest muligt, kan man sige. Det er det, vi fører skole efter. Der står lige en tavle. Jeg skulle til at sige, det er bordtennis. Det er der overhovedet ikke. Det er en tavle. Ja. Er der overhovedet kridt på den her matrikel? Et stykke kridt? Kun til at tegle ude i skolegården. Hvad skal vi ud nu? Her er vi så i skolegården med vores flagstang her, hvor vi mødes første skoledag, når eleverne kommer tilbage. Nede i Kolding Midtby, nede ved Banegårdspladsen, der gør Jesper og de andre sig klar nede på Kolding Bibliotek.
Nu kommer de studerende igen, og biblioteket har jo været åbent sådan hele sommerferien, men man kan godt mærke, at nu sker der lige sådan et løft, der kommer lidt flere ind ad døren i forbindelse med studie og studiemiljøer. Og de udenlandske tilflyttere, der kommer til byen, jamen, de kommer også til biblioteket sådan for at ordne nogle formelle ting. Det kan være, at der er nogle papirer, der skal udfyldes, og noget, man lige skal sætte sig ind i. Og på den måde hjælper Kolding Bibliotek også nye tilflyttere. Der handler det ikke så meget om at vende sig til at gå i dansk supermarked og byen og sådan noget. Det er simpelthen noget teknisk formelt, der skal være på plads, hvor at biblioteket så hjælper. Og så er der de forskellige steder, man sådan kan sidde og studere rundt omkring på biblioteket. Der er nogle forskellige oaser, nogle forskellige temaer rundt omkring. Og så er Kolding Bibliotek jo altså også blevet vært for Bæredygtighedshuset, der flytter ind nu. Det er først den 1. september, altså det vil sige, det er først til Kulturnat, at man sådan rigtig kan opleve Bæredygtighedshuset. Men der er åbent derinde nu, og de fortæller også, at der har lige været nogen, der sådan har været inde og sidde i sofaerne og hygge sig. Det går først løs sådan officielt den 1. september, men du kan se det dernede allerede nu som en del af Kolding Bibliotek. Der er caféen der, hvor at der er gennemgang til hotellet, og så nede bagved, der ligger Bæredygtighedshuset, hvor du kan møde Rita og Karin og alle de andre. Altså ud over de der genkendelige opstillinger og det her træarbejde, der også var dengang. Bæredygtighedshuset lå inde i Jernbanegade, inde ved den spanske trappe. Så er der jo altså også ansigterne. Du genkender ansigterne over i Bæredygtighedshuset. Det bliver rigtig godt. Det bliver rigtig hyggeligt her i den nye periode. Og det passer fantastisk godt ind i Kolding Bibliotek. Kolding Bibliotek er jo verdensmålscertificeret. Det betyder, at Kolding Bibliotek har særligt fokus på det her med bæredygtighed og verdensmål. Det har noget at gøre med en særlig form for opfindsomhed på stedet i forhold til bæredygtighed. Altså, der er enormt mange måder at løse de her opgaver på, og det handler om, hvad for nogle bogklubber kan man lave omkring bæredygtighed? Kan man tage nogle initiativer selv og sådan noget? Altså, det her med, hvad man selv kan gøre, der hvor man selv er, i forhold til det 17 verdensmål, i forhold til bæredygtighed. Det kommer der masser af her i det nye år. Her kommer Jesper. Det, der sker, er, at vi går fra det, der var Koldingbibliotekerne før, hvor regionerne stod i snorlige rækker, bøgerne stod med ryggen ud, og så var der enkelte bøger, der stod med forsiden ud af. Det vi gør nu går vi all in på, at vi skal lige noget, der minder om en boghandler. Og det vil sige, at overalt på begge etager, der vil man støde på de her runde borde, der er fyldt med bøger. Nyt for voksne, bestseller og inden for nogle forskellige kategorier og emner. Og det vi kan se, det er, at der ikke er mange, der stopper op. Og det er også det, der er meningen. Så vi tager det bedste af det, der er en god boghandler, hvor bøgerne jo bare ligger overalt og frister. Men vi er jo også stadigvæk det traditionelle bibliotek, hvor vi har stadigvæk reoler, hvor bøgerne står, som de plejer. Men de kommer lidt mere, og de får en lidt anden placering ud til væggen. Men vi laver også flere kroge, hvor man, så det bliver mere sjovt og interessant og indbydende at gå på opdagelse på biblioteket. Så det bliver overhovedet ikke, som det plejer. Men vi kan allerede nu mærke, at der bliver lånt mere, det bliver taget meget mere fra de her udstillinger, end der hidtil har gjort. Musikkoncerter og samlingssteder i Midtbyen, det fortsætter jo også her i det nye år. Det er jo rart, når man er færdig med lektierne, at man kan tage sammen med sine venner ude i byen og opleve noget sammen. Det kan også være, at man ikke kender nogen. Og det er jo noget, man er opmærksom på også mange steder. Det her med, at hvis du kommer helt alene og ikke kender et øje, altså hvor i alverden skal man så starte? Der er nogle hyggelige steder i Munkegade. Der er Kolding Bibliotek, hvor man kan blive en del af nogle grupper, og man kan blive frivillig på godset, man kan blive frivillig over ved huset Fundament. Altså, der er masser af steder, hvor man kan gå hen og møde nogen. Og efterhånden, som vi kommer rundt i byen og hører ad sådan om, hvad der sker i de forskellige steder, så kan vi godt mærke, at selvfølgelig er der fokus på det der med, at du skal kunne komme kun som én person. Altså det skal være muligt simpelthen at kende nul mennesker, og så starte helt forfra på et nyt liv nede i Midtbyen. Og det er man opmærksom på, for det kommer enormt mange tilflyttere til campusområdet. De har aldrig set Kolding før. De skal prøve at købe en liter mælk, altså supermarkedet er nyt, og varerne er anderledes osv. Den der liter mælk, og har jeg nu fundet den rigtige og sådan noget. Altså det er et helt nyt liv.
Det er meget spændende, og det er spændende at studere også, fordi det, der så sker, det er, at vi får selv nogle nye øjne at kigge med, når vi taler med de nye, der kommer til byen. Det bliver rigtig spændende, og der er nogle gode muligheder for at mødes nede i Midtbyen, sådan her i den nye tid. Og så er der selvfølgelig også nogle musikkoncerter. Der sker også noget nyt. Og nu har Jens, han har prøvet at købe en lille mælk før her i Danmark, det er jeg sikker på. Men han har ikke prøvet at køre Jazz i Trekanten, og det skal han nu. Og her senere i måneden får vi besøg af Carsten Bæk fra Jazz i Trekanten. Det var ham, der kørte det før sammen med Susi. Nu skal Jens og Susi køre det sammen. Og det er altså en større operation, hvor de arrangerer enormt mange koncerter lokalt. Og det bliver rigtig spændende at se, hvad der sker med Jazz i Trekanten her i det nye år. Vi får besøg af Carsten her senere på måneden i forbindelse med vores musiktema. Og så vil Carsten lige fortælle om, hvad han har lært, hvad hans erfaringer er. Og det er ikke så let. Og så følger vi jo så Jazz i Trekanten sådan på den videre færd. Med alle de her jazzkoncerter og alle de her unge upcoming bands, hvor der jo altså også er blandinger. Altså musikken kan jo meget også i forhold til det, vi kalder integration og sådan noget. At der kommer nogle nye udefra, at man laver noget musik sammen, spiller noget musik sammen. Og det skal der selvfølgelig være nogen, der støtter op om, og der skal være sted, man kan lave koncerterne. Det kan man blandt andet nede ved godset udenfor, nede ved Kolding Havn her i Kolding. Hvad er det, Carsten giver videre til dig? Jeg ved godt, det er et stort spørgsmål, men hvor er det, vi kommer fra, og hvor er det, vi skal hen nu? Det er et stort spørgsmål, og det er vi jo også ved at finde ud af. Men altså, det er jo helt sikkert nogle store sko, som der skal udfyldes efter Carsten, som har gjort et kæmpe stykke arbejde her i Kolding. Og det er jo kun 8 år siden, de startede organisationen, og der er virkelig sket meget på de 8 år. Så det glæder mig enormt meget til at skulle føre videre. Det er et godt grundlag, jeg får overleveret, vil jeg sige. Jeg har lavet rigtig mange forskellige ting, som det gerne er inden for musikbranchen. Jeg har både arbejdet inden for det musikpædagogiske og haft med en masse upcoming bands at gøre, som har lavet deres egen musik, sådan helt ned fra 14 års alderen og op efter. Men samtidig har jeg også arbejdet for Aarhus Festuge, Aarhus Jazz Festival og produceret for dem. Så det er, man kan sige, det er en bred palette, jeg kommer med og forhåbentlig kan bidrage med. Er der et kodeord, der hedder upcoming? Altså et upcoming, noget omkring de unge bands, der kan få en chance ved Jazz i Trekanten. Er det også en del af det? Ja, det skulle jeg mene, og det mener jeg da også allerede, at de har. Men det er da absolut et af mine fokusområder. Altså, det er jo noget, der interesserer mig. Det er jo ikke kun inden for musikken, men også bag ved scenen, kan man sige. Noget af det, som jeg synes er enormt interessant ved Jazz i Trekanten, er den her evne til at få de unge engageret, som afvikler, præsenterer i entréen bag organisationen. Så det er noget, der optager mig rigtig meget. Caféer og væresteder her rundt omkring i Midtbyen, de fortsætter naturligvis. Det gør de rundt omkring i byen. Det sker nede i Latinakvarteret, det sker i Adelgade, det sker i Munkegade. Og vi skal lige et smut over til de frivillige over ved Café Paraplyen, som er ved at bygge om nu. Der er også masser af boremaskiner over, og Kim Grønning er ved at lave den her trappe her. Containeren står derovre. Det er jo kommunens container, man bruger til forskellige velgørende formål og til at udbrede kendskabet til bæredygtighed. Og bæredygtighed har også noget at gøre med sociale værdier og social kvalitet. Og det her med, hvad kvalitet er, det har noget at gøre med den måde, vi er sammen på, og hvad vi synes, der er kvalitet. Og det er en kæmpe diskussion også inden for det offentlige. Altså det her med, at borgerne er i centrum, og man kan vælge, hvad skal være en kvalitet? Hvad skal være en kvalitet i mit liv? Og det er spændende at arbejde med, fordi du kan jo også tænke om, hvad er kvalitet for dig? Altså hvad er en kvalitetstid? Og hvordan kan du lide at være sammen med andre mennesker? Man kan være sammen med andre mennesker alle mulige steder i byen, og også nede på Café Paraplyen, hvor der kommer alle mulige mennesker. Det fungerer som en stor familie, fortæller de dernede. Det er i samarbejde med KFM's sociale arbejde, og det er selvfølgelig også et sted, hvor at man kan komme, hvis man hører til de psykisk sårbare. Og de psykisk sårbare, det er jo sådan nogle af de her udfordringer, der godt kan være usynlige. Det er lidt ligesom autisme og sådan noget, og det er ikke altid, man kan se det på overfladen. Så må man være god til at lytte til hinanden og være i nogle fællesskaber, hvor vi kan tale sammen. Her kommer Paraplyen. Det man kan, det finder vi plads til hernede. Og som det er lige nu, så har vi jo selvfølgelig en masse faste stab hernede af frivillige, som hjælper i køkkenet og
De hjælper som værter og hjælper i opvasken og praktiske ting. Men nu vi har den her renoveringsperiode, så har vi faktisk rigtig mange frivillige, som hjælper os også med det. Vi har en indretningsarkitekt, der vi har tømmer og elektrikere, som kommer og giver en ekstra hånd hernede. Og hvad sker der her på containeren? Jamen her er vi i gang med at gøre klar, så vi kan få vores lille caféværter og en køkkenassistent herude at stå, så de gæster kan komme herud og få deres kop kaffe og en franskbrød med ost. Og vi har ikke pålæg endnu snakket, men det vi snakker om, vi også nok skal have. Men vi kan få et stykke franskbrød med ost og en bolle. Og små luneretter. Ja, små luneretter. Der har, vi plejer nu med at kunne have luneretter tirsdag og torsdag, men nu har vi fået en til hver dag, mens vi er herude. Containerne er midlertidige. Det er fordi, at Café Papyn den skal renoveres, og så har vi så lavet noget erstatning her for Café Papyn, hvor man kan mødes og komme tæt på hinanden. Og selvfølgelig er det alle velkomne. Kim, skal du også gøre ved, inden du er ny derinde? Nej, det skal jeg ikke. Men jeg kan nok ikke lade være med at komme med nogle kommentarer, sådan som jeg er. Okay, fordi nu, og jeg tror, at de fleste, der kigger med her, de kender godt det der med, at man kan have et stamsted. Og så er det ikke særlig rart, hvis en stamsted, det nu lukker, eller man ikke kan komme til. Så det er et alternativ også, at man kan blive ved med at komme på paraplyen, men man kan sætte her ud i stedet for. Er det rigtigt forstået, at mens I så gør noget derinde, så kan man være her? Mens vi gør noget derinde, så kan vi gøre noget herude også, ikke? Yes. Hvor vi kommer rigtig tæt hinanden. Det her kommer til at være en periode på 5-6 uger. Og det har været rigtig, rigtig vigtigt for os, at vi prøver så vidt muligt at skabe en hverdag, der ligner rigtig meget den hverdag, vi kender. Så det er jo de samme mennesker, det er de samme, der står og betjener, det er de samme, der står i køkkenet. Og så har vi faktisk prøvet, hvad vi kunne for at vente her til, det bliver en lidt særlig og lidt speciel og lidt hyggelig tid. Så vi har også, udover at vi har caféen her, som vi har åbent vanligt, og de mennesker, man normalt kender, der kommer her, så har vi også lavet nogle ekstra udflugter. Så nu det er en sommerperiode, men så kan vi skal ud i en have hos en privat, og vi skal ud i geografisk have og grille, og vi har også fået doneret fra Sankt Georgs kilderne en dag, hvor vi kan komme på Frydenborglejren og få en udflugt. Jeg arbejder i forvejen i Kolding Kommune på Aarmarksgården, og har gjort det i 4-5 år. Nå! Så jeg brænder lidt for det her. Ja. Og men jeg kan ikke lade være. Det er noget med, at der skal være nogle ordentlige steder, vi kan være, hvis der sker noget, og nogen, der tager imod en. Jeg tænker lidt, os som er i det her, vi har det faktisk som en livsstil, ja, et eller andet sted, ikke? Og det der med at løfte borgere, ja, og se sådan en borg smile, jamen ved du hvad, når man går i seng om aftenen, så er man jo glad. Ikke? Ja, ja, og det har noget at gøre med, at der skal være noget ordentligt kokkearbejde, hvis man skal have noget at spise. Og så skal der være noget ordentligt træ- og snedkerarbejde. Hvis der noget skal være træ, så skal det satme være ordentligt. Det er det, du står for, er det ikke det, Kim? Det er det, jeg står for. Du prøver ligesom at presse lidt på for, at man skal ligesom opleve træet. Ja. Vi skal have det hele. Der skal være nogle kvalitetsoplevelser, når man kommer et nyt sted og måske har brug for hjælp. Ja, altså, det synes jeg da. Altså, tingene, de skal være ordentlige, ja, ikke? Og det laver jo også det der med at gøre noget ordentligt. Det giver også en eller anden form for struktur. Så hvis man er med i Café Paraplyen her, så kan man opleve, at man kan også komme på ekskursioner sammen med, ja, med resten af familien i gåsøjne. Lige præcis. Det er den store familieudflugt, vi tager på. Man giver et lille bidrag på 50 kroner på de der udflugter, men så får man både formiddagskaffe og frokost og eftermiddagskaffe og en masse hygge og leg og bålmad og guitar og spil, og jeg skal, ja, det bliver rigtig, rigtig hyggeligt. Så det prøver vi at putte lidt ind, og så har vi den her hverdag, og vi ved godt, at det bliver anderledes. Vi ved godt, at det bliver lidt mere tæt. Og derfor er det også rigtig vigtigt for os, at lige præcis det her telt og container, vi ved, vi ligger på et meget befærdet sted. Så vi håber også, at byens borgere lige har forståelse for, at vi er nødt til at prioritere de faste gæster, der kommer. Og det er særligt forbeholdt udsatte borgere her i Kolding til at komme forbi og få en snak. Og, ja. Fordi vi er for mange et rigtig fast holdepunkt i hverdagen, og det skal vi blive ved med. Det var alt, hvad vi havde at byde på her i ugens anden udsendelse fra 24 timer med Raven og Troy på Kanal 6000. Se med på torsdag, hvor vi skal videre med Munkevinget Skole og forberedelserne op til skolestart, studiestart ved Campus Kolding
og en masse andet fra Midtbyen, der foregår nu her, hvor at boremaskinen er fremme rundt omkring, der bliver hamret og savet og gjort ved. Vi skal videre på torsdag med mere om skolestart og studiestart her i Kolding, her i dit lokalområde. Tak fordi du kiggede med. Vi ses på torsdag. Ha' det godt så længe.